Velkommen til min fremlæggelse af proteinsyntese, som jeg selv har lavet. Her fordeler DNA-strengen sig. Som vi kan se her, kommer meddeleren RNA. Her aflæser mRNA DNA-strengen og laver en skabelon. Her er den færdige skabelon af DNA-strengen. Nu bevæger mRNA sig ud af cellekernen ved skabelonen. Som vi kan se, kommer ribosomet og tager mRNA med sig. Som vi kan se, kommer aminosyre 1. Lige efter kommer aminosyre 2. Sidst men ikke mindst aminosyre 3. Nu samles aminosyrene og bliver til et protein.